Dette er den nye OnePlus 9 Pro, som jeg har anmeldt. Der er et helt nyt Hasselblad-kamera bagpå. Er det noget, der virkelig kan noget, og er den her telefon bedre end forgængeren fra sidste år? Om cirka 5 minutter har du svaret på det spørgsmål. Indslaget præsenteres af Samlino.dk. Sammenlign mobilabonnementer og bredbåndspriser online. Hej, velkommen til min video om OnePlus 9 Pro, den nyeste topmodel fra OnePlus, som jeg har anmeldt. Konceptet her, det er, at jeg på 5 minutter uden klip og redigering skal sige, hvad jeg synes om den her telefon lige fra hjertet. Og de 5 minutter, de starter nu. Det, du vil lægge mærke til allermest ved den her telefon, det er selvfølgelig kameraet bagpå. Der er brandet i samarbejde med Hasselblad, den der store kameraproducent, der i årevis har været synonym med gode billeder og fantastiske kameraer. Jeg har lidt sådan, at det tror jeg faktisk, at der er rigtig mange, der ikke aner noget som helst om. Hasselblad, det er sådan lidt et diffust varemærke, hvis man ikke lige er i kamerakredse. Men det, der er vigtigt for OnePlus, og det, der bliver vigtigt for dig som køber af den her telefon, det er, at hele det der samarbejde med Hasselblad, det har givet OnePlus en hel masse know-how omkring det at udvikle et mobilkamera. Et know-how, som de ikke har haft i forvejen. Eller i hvert fald ikke har haft godt nok i forvejen. Sagen er jo den, at nogle af de foregående produkter egentlig har taget okay billeder, men fantastiske billeder, det er der aldrig rigtig kommet ud af telefonerne. Og så er vi så heldige, at billederne fra den her telefon faktisk er rigtig gode. Jeg er et langt stykke hen ad vejen vældig imponeret. Jeg kan ikke vurdere, om Hasselblad har gjort en kæmpe forskel i forhold til sammenligninger med andre telefoner, altså i forhold til sammenligning med kameraerne i Samsungs topmodeller, i Sonys eller for den skyld i Huawei's telefoner. Men jeg kan sige så meget, at inden for OnePlus-universet, der er det her en meget stor opgradering. Jeg har lagt mærke til, at bokeh-tilstanden, altså det der med at lave et portrætfoto, der kan telefonen godt være lidt sløv om at fange det rigtige moment, altså låse baggrundsløringen fast. Men det lærer man sådan lige at leve med og minkalere ude omkring. Og så er der det med ultravidvinkelbilleder, altså hvor man får endnu mere med på billedet. Der skulle den her telefon være bedre til ikke at lave de der fiskeøje buede hjørner ude i kanterne i forhold til andre telefoner. Jeg må sige, at jeg synes, at det umiddelbart ligner ret meget det, der er på andre telefoner, når det kommer til ultra-hvid vinkel. Men det skal jeg ikke tage fra den her telefon, at når det kommer til point and shoot, altså det der med, at du tager telefonen op i lommen, og så starter du kameraet for at tage et billede, ja, så starter kameraet altså lynhurtigt. Og som du kan høre, så kommer billederne lynhurtigt i kassen. Jeg er meget godt tilfreds. Jeg er rigtig godt tilfreds med kameraet i den her telefon. En anden ting, som er værd at tage med, når det kommer til OnePlus 9 Pro, det er batteritiden. Godt nok er batteriet kun 4500 mAh stort, men det ændrer ikke på, at jeg uden problemer kommer igennem en helt arbejdsdag og mere til, uden at shatterblade en eneste gang. Og så oven i købet, ja, så kan man så få en trådløs oplader til. Den står lige herovre, nu skal du se her. Sådan er sådan noget. Det er godt nok ekstraudstyr for en 5-600 kroner, men når du sætter telefonen på den og lader trådløst, så går det altså voldsomt stærkt med at få noget strøm på telefonen. Og bruger du den kablede oplader, der følger med til telefonen, ja, så går det endnu stærkere. En god halv time, så har du strøm på telefonen, ikke bare til en hel dag, men til mere end en hel dag. For en god halv time giver nemlig sådan godt og vel cirka 100% strøm på telefonen. Og ja, den her OnePlus-oplader, den kan oplade andre telefoner også trådløst, bare ikke nær så hurtigt som OnePlus' egne telefoner. Det skal du så med dig fra den her del omkring opladningen. Du får også her en Snapdragon 888-processor. Du får 5G. Og lad mig lige sige, at den der Snapdragon, det er altså den nyeste Qualcomm-processor, der findes på markedet. Så ydelsen, den er absolut i top. Skærmoplevelsen, altså når du sidder og scroller i dine nyheder fra mere mobil på nettet for eksempel, eller Ekstrabladet, ja, så vil du opleve, at det bare er mega, mega, mega flydende på den her skærm. Og ja, så skærmlyset, skærmfarverne osv., det er også bare mega godt. Stereoaftalerne. Overraskende god kvalitet, overraskende god lyd i forhold til, at vi taler om, at det her det er en mobiltelefon. Du kan godt høre en podcast, og du kan godt høre musik, uden at det kommer til at bløde ud af dine ører, når du hører det fra højtalerne her. Og dertil kommer så også, at der er god lyd ved samtaler og gode, stabile forbindelser på både Bluetooth og Wi-Fi. Alt i alt i forhold til OnePlus 8 Pro, der kom sidste år, som jeg kun gav 4 ud af 6 stjerner, så er den her telefon en kæmpe opgradering. Det er der absolut ingen tvivl om.
Tidligere har jeg synes, at OnePlus har svært ved at gøre deres telefoner helt færdige. Der har været bugs i softwaren, der ikke er blevet rettet selv månedsvis efter, at telefonen er kommet på markedet. Men det er som om med den her telefon, at der er de virkelig taget sig sammen og strammet op på kvalitetskontrollen, fordi der er ikke nogen fejl. Jeg har i hvert fald ikke oplevet nogen fejl, der er værd at skrive hjem om på den her telefon. Den er alle pengene værd. 6.000 kroner for den lille udgave. Det er den, du skal købe. Det er en rigtig god pris for en rigtig, rigtig god telefon. Og så gik tiden. Så mangler vi bare karakteren. Du har måske gættet det. Jeg er ret begejstret for OnePlus 9 Pro. 6 ud af 6 stjerner. Tusind tak, fordi du kiggede med på den her video. Der er flere videoer på min YouTube-kanal, youtube.com/meremobil, og selvfølgelig også på websiden. Tusind tak, fordi du kiggede med.